Altså, mine forældre er ikke sådan, altså jeg er ikke vokset op i et kunstnerisk hjem overhovedet. Så det var sådan, det var de CD'er, man ligesom fik i julegave, og det var jo... min søster og jeg, vi dyrkede sindssygt meget Celine Dion. Altså, det var virkelig... det var bare... Ja, altså alle Celine Dion CD'er har vi skrålet til, så det var rigtig den der... virkelig pop... med stor vokal, så sådan, det første, jeg husker, det er bare, at vi står sådan på hendes værelse, og hører, at der sådan, det gjorde vi nærmest hver dag, og stod sådan her foran hendes seng, og så var det publikum, og så stod vi og sang, I'm alive, virkelig, I'm alive, oh yeah. Ja, det var virkelig, det var tider, det var godt, det var sjovt. Jeg lavede detox-videoen sammen med en veninde, der hedder Claire. Og altså, tanken var bare at lave den så minimalistisk som muligt, og så enkelt som muligt, og hvordan vi kunne gøre det. Og det var jo bare en performance, og så var... Ja, og så var det tæt på, hvor jeg boede, og så var det bare ud og skyde så hurtigt som muligt, fordi det var mega koldt. Ja, og så var det jo egentlig bare en masse skud, hvor jeg i to forskellige outfits, hvor jeg står og danser, og så bliver de her skærme, der kører oven i hinanden. Så blev det ligesom, det der blev konceptet, det var de der skærme. Så jeg tænker sådan, der skal altid være en eller anden form for et godt koncept bag. Så sådan tænker jeg, nu har jeg lige lavet min egen musikvideo tight, eller... Jeg lavede den her helt alene, hvor jeg lavede den anden i forbindelse med, eller sammen med Claire. Og den er skudt på min iPhone 7, den nye video, og det er jo bare virkelig low budget. Men jeg følte, at så længe at der generelt er et stærkt koncept bag ting, så sådan er det lidt... Så er det ligesom kvaliteten i det, at når der er noget, man forstår som et koncept, så holder det... uanset om man kan se, om det er skudt på en iPhone 7, eller om det, altså, så længe man kan se ideen med det. Men det er sjovt, jeg tror egentlig ikke, at jeg sådan gør noget specielt. Jeg tror bare, det er det, der sker i mit liv, som gør, ja, som jeg absorberer, og så kommer det ligesom til udtryk på en eller anden måde i det, jeg laver, og det, jeg udgiver, eller sådan... og så de mennesker, der er omkring mig, mine venner og min familie, sådan... Jeg tror ikke, at jeg opsøger decideret inspiration. Det sker ofte bare. Det er sådan... Det er der bare, tror jeg. Det ligger og ulmer. Jeg skriver rigtig mange noter, jeg skriver rigtig mange sådan... jeg har så mange notesbøger, og min memo er fyldt med idéer, og hvis jeg får en idé, skal den ned på en eller anden måde. Så sådan, jeg har så mange notesbøger med forskellige kasser og små sætninger, så hvis jeg sådan får et eller andet, som jeg tænker, jeg skal bruge, så skal det skrives ned, så kan jeg altid vende tilbage til det, hvis man ikke lige kan i sekundet. Og det er jo ofte, ja... Og det er jo bare noget, der sker. Det er jo ikke noget, jeg sådan går ud og tænker et eller andet. Nå, det føles jo heller ikke ægte, hvis man går ud og kopierer noget, fordi noget, der allerede er der. Altså sådan, det skal jo være noget, der kommer fra mig på en eller anden måde. Ellers så føles det jo ikke ægte. Det skal det jo gøre. Jeg spiller jo live alene lige nu. Så sådan, jeg har altid en anden form for... noget visuelt med. Arbejder med en VJ. Eller, altså, der skal altid være sådan et eller andet, der supplerer mig, fordi jeg føler, at altså, ja, at der skal være noget at kigge på, udover at jeg står og danser og hopper, og gør alt det, jeg ikke kunne gøre bag klaveret. Så spiller jeg på en drumpad. Men generelt, så sådan, det er meget vigtigt for mig, at man er en enhed, når jeg spiller live, at det ikke er mig og publikum, men at det ligesom samles til en enhed, fordi jeg kan mærke
når publikum er med, og publikum, eller sådan, det ved jeg ikke, de bedste koncertoplevelser, jeg har haft, det er, hvor man bare føler, at man, altså, man deler et eller andet, der er større end en selv, eller sådan det der, et eller andet, der bare foregår i rummet. Man kan, det er det musik, det kan, det kan jo ligesom samle nogen, fordi man ligesom hører det samme på én gang, alle sammen. Så man er jo ligesom, man er jo bare en del af noget. Så det er vigtigt for mig, eller sådan, at få inddraget publikum helt til mig på en eller anden måde.